Frederik Søderberg. Lad os nu se, hvordan det kommer til at gå. Lad os håbe, at vi får et brag af et vedløb. Deltagerne på plads til Aalborg Store Prix, sponsoreret af hovedsponsor NKI Kloak og Industri Service. Starten er gået til årets udgave 8. løb. Fra start 4 Sockerdust satser på frontgalop for Slide So Easy. 4 Sockerdust tilføring. Hvem havde troet det er muligt? Midt i banen 5 Super Yankee, længere ud nummer 8 Starlight Falls. Derefter inderbanen nummer 3 Sergio Ho galop i første sving for Super Yankee. Hvem troede den kunne det? Det er i fronten nummer 4 Sockerdust. Bag ved den nummer 3 Sergio Ho, Dennis Christiansen ville ud og have takpinden i hånden, men Münter svarede op, gjorde det med Super Outsideren til 3 nitaller Sockerdust. Sockerdust i front udvendig, State of Liberty på vej frem, længere ud også Bigeld. Første 500 meter efter 13, så overtager State of Liberty føringen. Udvendig nummer 9 Bigeld. Vi kigger bagud i feltet, Janen bare udvendig nummer 1 Silas Ulkær. Derefter følger nummer 11 Stelton, indvendig nummer 8 Starlight Walls, udvendig nummer 6 Sirocco Sisa. Derbyvinderen sidder sidst udvendig, Slide So Easy er væk. Men det er foran State of Liberty med Ben Svendsen i ejerfarver. Udvendigt 4-års Grand Prix-vinderen Nis Bigeld. Derefter inderbanen nummer 4 Sockerdust, her hvor deltagerne kommer op mod publikum mod den første kilometer. State of Liberty i front. State of Liberty åbner kilometeren på 12,8. 12,8 de første 1000 meter af det løb blev afviklet i, så angriber Stelton. Stelton kommer i 3000 meter til stregen. To State of Liberty, 11 Stelton imellem der, nummer 9 Spiegelt. Stelton frem og masserer på State of Liberty, der svarer op. To State of Liberty, 11 Stelton, 9 Spiegelt, galop for Sockerdust, derefter hænger med som fjerde nummer 1 Silas Ulkær. Ud af feltet Sockerdust, så angriber Stand and Deliver, Sirocco Sisa er der imellem, men foran kører de. Indvendig nummer 2 State of Liberty, en million kan vente en spiller, hvis den holder hjem. Udvendig 11 Stelton, 600 meter til stregen har Ben Svendsen fået en vinder serveret af Frederik Søderberg. 11 Stelton på ydersiden, Jeppe Juhl godt tilfreds med det tempo, der har været undervejs. To heste foran, nu kommer toget bagfra. De kommer med Stand and Deliver i sporene, Sirocco Sisa sidder fast. Men er de ikke en postgang for sent ud? Det er foran Stelton, der går frem til nummer 2 State of Liberty og kobler grebet rundt sidste sving. 11 Stelton er den på vej mod avancen. Bagfra kommer derbyvinderen. Stelton i front inde på opløbets ligebane. Publikum rejser sig her i Aalborg. De tager imod en Aalborg hest, der hedder Stelton. Bagfra kommer Stand and Deliver, men det er Stelton. Stelton, Jeppe Juhl. Han får sat en tyk streg under det, han har sagt hele tiden. Den her hest, det er en af de bedste, han har haft i sin varetægt nogensinde. Den vinder Aalborg Store Pris. Gør det foran derbyvinderen nummer 7, Stand and Deliver. To State of Liberty, Sirocco Sisa og Sergio.